Vi skal have tjekket om sømforløbene her ved ærmegabet og ved nakkerundingen, om de sidder pænt sammen, når nu vi skal have syet skuldersømmen sammen her. Så det jeg har gjort, jeg har bare lige tegnet det øverste af bagstykket her med den nye skuldersøm her. Og så vil jeg simpelthen lægge den om på forstykket. En side ad gangen, det vil sige, hvis vi starter med ærmegabet her, så lægger jeg den ned og lægger den så skuldersømmen ligger lige oven på hinanden her. Og så tjekker jeg, om det her sømforløb, der er i ærmegabet, det rent faktisk sidder pænt. Og ved du hvad, det synes jeg faktisk, at det gør. Det ser rigtig, rigtig flot ud, det her. Så der skal jeg ikke gøre noget som helst. Så tjekker jeg her ved nakkerundingen og lægger nakkerundingen op til halsudskæringen her. Sørger for, at skuldersøm ligger oven på skuldersøm. Og at det forløber sig pænt her. Og ved du hvad, det ser jo ganske udmærket ud. Hvis der er nogle knæk eller et eller andet, så simpelthen tag en eventuelt en anden farve tus. Og lige gør sådan, at det kommer til at se pænt ud. Følg forstykket her og tegn det over her. Hvis der skulle være nogle rettelser, så læg det op på bagsiden af din grundform her. Og så simpelthen bare kopiere de rettelser over, som der skulle have været kommet her. Men nu synes jeg, det ser ganske pænt ud her, så der er ikke så meget at gøre. Så det er jo ganske fint, men det er en vigtig ting at gøre, således man ikke får nogle sjove og underlige sømforløb her. Så det er lige en god ting at tjekke.